Halløjse guru gudinder, velkommen til endnu et afsnit af Cat Goes Fishing. Og der var mange af jer, der kunne lide sidste afsnit, og derfor så vælger jeg, at vi skal måske optage et afsnit mere. Det tænker jeg nok, vi skal. Og i dag der tænker jeg, at vi skal prøve at klare nogle quizzes. Lige nu så har jeg lige accepteret en quiz, som hedder noget omkring... vi skal simpelthen, hvad skal man sige, fange tre af de her mustard fish her. Og det skal... Gider du lade være med at vibrere sådan? Nej, okay. Men vi lægger lige dig bagud. Okay, nice. Men det er jo sådan, vi skal prøve at komme meget længere i det her spil her. Lige nu så er vi nået okay langt. Kom der. Ja, tak. Nej, det var den anden fisk, jeg... Vi er nået okay langt i det her spil her. Vi har fået katalog. Vi har... hvad har vi mere? Så har vi... vi har fanget en masse fisk. Vi har ikke fanget nogen huge fisk endnu. Det kommer nok på et tidspunkt, tænker jeg. Men vi har unlocket sidste gang, så vi har mulighed for at købe en båd, når vi engang sådan har råd til det. Det koster 35.000, og vi har 5.000, næsten 6.000 her. Nu har vi 6.000. Okay, lad os se her. Der var nogle andre ting. Vi får et minimap om to quests, så derfor så tænker jeg bare, at vi skal ud og samle det der, det er mustard fisk. Vi skal ud og få de der mustard fisk der. Nej, kom der. Ja. Her er lige noget mad, ikke? Nej, du skal lade være, fister løgsovsen. Og så ned der. Ja, det er den første mustard fisk. Den lægger vi tilbage. Og så når vi fanget alle tre, så tænker jeg, så det der, hvor vi sådan sælger dem. Det tænker jeg, det er det, vi gør. Og så over... Nej, det der er du alt for langt. Alt for langt. Ja, tak. Okay. Vi klarer det alligevel. Nej, snor mig ikke. Nej, du skal lade være. Okay. Men vi skal selvfølgelig som altid også have dagens kommentar. Og dagens kommentar kommer fra Samuels fra God Video Torten. Og tillykke med de 20.000 subs. Det er fuldt fortjent. Og så et hjert. Og ved hvad, tusind tak for det, Samuel. Det er super pænt af dig, at du synes, jeg har fortjent de abonnenter, jeg nu har. Det er jo ikke så længe siden... Okay, vi fik en god fisk. Det er jo ikke så længe siden, at vi sidst sådan, lad os sige... Det er jo ikke så længe siden, at vi rundede, 20.000 abonnenter her på kanalen. Og det vil jeg endnu engang gerne sige tusind tak til, folkens. Det er simpelthen jer, der er med til at gøre det. Så tak for det. Er det en ny fisk? Nej, det er det ikke, vel? Nej, det tror jeg ikke er nogen ny fisk. Okay. Men vi mangler stadigvæk... hvorfor tog jeg dig tilbage? Vi havde brug for dig som mading. Ja, jeg vælger. Men der er jo nogle store fisk, vi også skal have fanget på et tidspunkt. Og jeg håber lidt, at vi kan kaste linen langt nok ud. Jeg tænkte det nok. Der er ikke nogen mustard fisk i nærheden. De er sådan hernede og sådan noget. Det er vildt ned. Vi skulle prøve en af de der bomber der. Skulle vi ikke? Vi prøver lige den her, og så... vi prøver en bombe. Vi prøver simpelthen en bombe. Den kan man vist købe her. Okay. Så den gør vist så, at når der er nogle fisk, der... Okay, så går den selvfølgelig lige ned til den der mustard fisk der, ikke også? Nej. Prøv igen. Ja. Et langt, godt kast. Skram dig væk. Og mustard fisk. Ja tak. Det var kalkuleret, det der. Mega fedt. Okay, hallo, gid du lige... Nej, gid... Okay, sådan er. Mega fedt. Så vi har solgt de der dejlige fisk, eller det skal vi til nu her, godt, ny quest. Fang 3 kingfish. Har vi fanget sådan en før? Lad os lige prøve at gå i katalog. Kingfish. Dem ved jeg faktisk godt, hvad jeg er for nogle. Det er de der meget mærkelige nogle. Lad os prøve lige at... Og så ned af... det er skræmt. Det er dem her, det er dem der. Nej, hallo, du skal ikke spise min... Nej, ved hvad, du hold jer væk, I skal ikke spise min fisk. Gider jeg lade være, mand? Kom nu. Nej, vi var så tæt på at fange dem. Okay, lad os prøve en bombe til det. Jeg tror, bomben, det er vejen frem. Fordi det er sådan, der er en del fisk hernede, som vi i hvert fald ikke gider at fange. Kom nu. Nej, vi var så tæt på. Ved du hvad, din runde fisk, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hedder det ikke en round fisk? Er det ikke det, den gør? Jo. Gider du ikke lade være med det der, mand? Okay, og go. Okay, så skal vi ned. Det er ikke... Nej. Okay, vi... Nej, hold dig væk. Hold dig væk. Det her, det er vores kongefisk, nemlig. Lad os lige se her. Nej. Nej. Okay, så hvis der er spist af vores fisk, så gælder det ikke. Ja, så gælder det simpelthen ikke, hvis der er spist af vores fisk. Hvad er det for noget ned og noget? Kom så. Nej. Det var tæt på. Ja, nu lander vi så i nogle blå fisk her. Yes. Lad os lige se, kan vi få solgt den? Den mest normale nederen fisk, man kan få jo, så det er jo bare dejligt. Gider ikke lige? Og så...
Langt kast. Kom der, kom der, kom der. Og så skal vi ned og have den der kongefisk der. Vi fejl. Ja tak. Ja. Hold jer væk, stor fisk. Det er min kongefisk. Ja tak. Og vi har fået en kongefisk. Mega fedt. Og så bare lad os se, om vi kan få flere. Kom så. Ja. Nej, jeg blev så skræmt af den store fisk, at jeg kom til at hale den. Jeg kom til at trække linen ind. Ja, det man kalder det, tror jeg. Nej. Vi skulle ikke have haft dig, vel? Din lille super. Gider du gå væk med dig om af? Okay, go. Kom der, mega lang kast. Det ser lækkert ud. Kom der. Ja. Kom der. Ja tak. Nej. Bed om. Det var tæt på det der, mand. Okay, endnu en. At det der var ikke langt nok, var det? Kom der. Jo, lige nøjagtigt langt nok. Det er vores sidste kongefisk, vi skal have fanget. Nice. Og en anden ting, det er, jeg ved ikke, om jeg har glemt det, men jeg har lige opdaget her tidligere, inden jeg lige skulle starte episoden, at der er levels. Og det er jo sådan noget, man... Nej, du har ikke meningen, at jeg skulle kaste den. Nej. Det var ikke meningen. Nå, okay, ny quest. Sink over 5 meter. Okay. Der skal vi have denne her. Og så lad os prøve raketten. Og ned. Så skal vi sink 5 meter. What? Det når vi jo aldrig. 3. 4. 5. Nej. Okay. Nice. Det var da meget nemt. Vi skulle bare have en fisk på krogene. Hvorfor er der... Var det ikke sådan en som ørkenen? Sådan en fisk? Sådan en ørkenen sønder på? Det tror jeg nok, det var... Kan man få hatte? Oh my, hvis man kunne have det, ikke også? Jeg skal... Nej, det var ikke meningen, jeg skulle kaste dig! Jamen, det var perfekt, Torben, lige sådan... Kom der! Nej! Så det gik rigtig stærkt, det der. Hvad skal der ske for, at vi bare får sådan en død fisk? Altså, ej, hvor nederen. Okay, den er nul værd. Wow. Lad os lige have en ny quest. Catch en Georgia. En Galina. Yes, vi har simpelthen fået en Galina-skelet. Perfekt. En Georgian, hvad er det for en? Har vi fanget sig en far? Vi har set den, kan jeg sige. Øj. Men det vil jo så sige, at hvis vi nu går ned her. Ja, vi kan bruge den som mading i det mindste. Det er en god ting. Det er en god ting, at vi kan bruge sig et skelet uden kød som mading. Nej, den knækkede. Det var ikke meningen, den skulle knække. Og så er selvfølgelig bare rigtig mange mustardfisk. Jeg troede godt, jeg kunne hælde den ind, inden den knækkede. Det kunne jeg så ikke. Torben, du er skrald, jo. Kom nu. Ja, tak. Nej, du skal ikke knække den her gang. Det kan jeg godt se til dig. Sådan der. Ja. Og så tænker jeg, at vi skal prøve med en bombe. Og en raket. Og så bare fyre den derudad. Ja. Er vi heldige? Kom nu. Nej, det var jo ikke det der. Nej, ved du, gå væk med dig, piratfisk, eller hvad du er. Gå væk med dig, mand. Nej. Det er en halvspist kalina. Var det ikke sådan en, vi også... Jo. De er altså meget appetitlige, umiddelbart, må jeg nok lige sige. Det er de da. Okay, så lad os se her. Kan vi så få en... Sådan en fisk der? Ja. Og så bare lige ned, og så få sådan en mustardfisk her. Ja. Og så skal vi have en bombe. Kunne vi tage to bomber på? Fordi det var ikke meningen, at vi skulle have to bomber. Ja, det var en god brugt bombe, det der. Det må jeg nok sige, Torben. Øj, prøv at se den der. Den er cool. Kom nu. Du er lige der, mate. Nej. Det var en haj. What? Er der hajer? Wow. Ja, okay. Lad os lige gå op og se, hvad det er for en haj. Altså, der... Okay. Så jeg er ikke sur... Det var en stor en. Så hvis vi kunne den er 64.000 værd. Vi går fanget en haj. Okay. Så lad os prøve igen. Vi får lige sådan en lille bitte fiske. Bare lige sådan en lille fiskebasse. Ja, godt. Og så skal vi have en større fisk. Kom så, mustard fisk. Du er lige der. Kunne du ikke lige? Nej, okay, det kunne du ikke. Der er der også en. Og hapsen. Nice. Okay, så skal vi op med det. Kom nu. Ja. Okay. Så vi har fået denne her. Så skal vi lige tænke os om. Så skal vi have sådan en der.
Man kan ikke putte to på. Okay. Bare du ud af. Åh nej, det var et dårligt kast, Torben. Det var et ekstremt dårligt kast. Men imens der fik vi en ny fisk, kan man sige. Det er sådan, nej, du skal ikke spise den. I kan godt droppe det, du skal ikke spise den. Det er min fisk. Det kan jeg godt sige til jer, det er min gurli. What? Hvad var den værd? Var den 3.000 eller andet værd? 3.200 værd, vi har unlocket en ny fiskestang. Eller hvad? Okay, hvad er det her? Rising Lure? Det hjælper så vores sådan vores fiskestang sådan kan rejse dobbelt så hurtigt. Det er sådan en bait guard. Den gør så at mindre fisk ikke kan spise større mading. Det er en mega god en at have. Den skal vi have. Den skal vi helt klart have. Okay, så hvis vi smider den der om, og så vi sælger hele baduljen. Ja tak. Vi mangler stadig den der Georgian fisk der. Ja, hvad er det der? Var det den der gjorde? Nej, vi fangede næsten den der. Vi fangede næsten den orange en. Ej, hvad nederen. Okay. Så det er en kongefisk, den er faktisk okay værd. Den burde vi faktisk have 12, tror jeg. Kom nu. Nej, I godt droppe det. Det er, vi skal have en mustard fisk til den her. A mustard fish. Nej. Okay. Så vi skal altså rimelig langt. Kom der. Ja, det var et langt kast. Nu lader vi den bare synke. Og så ser vi på. Nej, det var jo den forkerte. Nej, god, det der. Du våger. Du spiser min fisk. Du har spist min fisk, gider ikke lade være med at spise min fisk, mand. Ej. Er det der en anden en, en blå, eller hvad? Fordi jeg synes, den sådan. Nej, den har været der nogle gange, så det er sådan lidt. Skal vi prøve at gå ned efter den? Hallo? Okay, der er den igen. Kom nu. Og whoop til. Jeg tror, det er en lidt speciel. Nej, det var ikke meningen, vi skulle have dig, din fist og løgsovsen. Okay, så i mindste har vi den nu. Så hvis nu tager en bombe. Så burde de mindre fisk ikke kunne spise den her. Men selvfølgelig sådan noget som en mustard fisk kan godt spise den. Men mindre fisk kan ikke. Nej, nu kommer vi rigtigt. Vi havde den næsten den, vi skulle bruge. Hvad det er? Er det ikke sådan en piratfisk lignende ting? Der er sådan en kofisk. Er det ikke den, der var kofisken? Jeg tror, det var den, der var kofisken. Jeg er ikke sikker. Men så lad os bare hive den ind. Kom der. Hvad er du for en fisk? Du er en kauger. Yes. En, der er rigtig, rigtig meget værd. Ved du hvad, den sælger vi lige. Jeg tænker, vi kan lige så godt sælge de der fisk, der er rigtig meget. Hvis vi lige får dig nu. Ja, tak. Så lad os se, om det er den samme fisk som blå. Jeg tror altså ikke, det er den samme. Nej, det er en snopfisk. Det er så en snoppet fisk. Tror jeg. Ej, det tror jeg ikke. Bare ro på. Jeg er så dum, jeg heller ikke. Slap af til alle jer, der tænker. Tårn nu, mega dum, jo. Du tror, det er sådan en snoppet fisk, jo. Okay, lad os se her. Hvis vi nu går ned her. Den der vil vi faktisk meget gerne have haft. Kom der. Nej, hej, du kommer hver. Ja, vi har fået en fedora. Er det ikke det der? Jeg tror, det er en fedora. Får vores kat nu en fedora på? Gør vi det? Så vi kan gøre det. Vores båd, den sådan sejler hurtigere, ja. Og mediumfisk er mere aggressiv, hvis vi har den her på. Okay. Vi vælger den hat. Prøv lige at se en fedora. Yay. Vi har en fedora på, men det er fashion. Jeg siger det bare, det er fashion. Det er faktisk det, man kalder kattefashion. Ja, jeg kunne ikke lide andre, okay? Increase max active quest by one. Så vi kan faktisk købe den der, og så kan vi have to quests på én gang. Det tror jeg faktisk, vi skal gøre. Vi sælger den der. Og så køber den der. 13.000 kostede den anden. What? Ny quest. Fang en haj. Yes! Så hvis den der Georgian, den ikke var svær nok i forvejen, så skal vi da også bare lige fange sådan en hajbasse der. Jamen, jeg vil ja. Det bliver da slet ikke svært overhovedet jo. Og så se her, om vi ikke fanger. Okay, det kunne vi ikke. Gå væk med dig. Hej, eller du, hvad er du egentlig? Jeg kan ikke huske, hvad du er. Du er sådan en mini-hej, vil jeg kalde dig. Kom nu. Du er en crumper. Okay. Så se her. Vi laver den der. Og så mega langt kast.
og så bare ned. Nej! Gider du ikke gå væk med dig, mand? Det var ikke meningen. Nu kommer der en god fisk og spiser. Hvis linen den er knækket, Torben. Jeg brydes mig virkelig ikke om, når linen den knækker. Det skal jeg da ærligt erkende, det gør det ikke. Nej, hallo, hvorfor var du ikke også så aggressiv som den mediumfisk der, altså? Nej, Torben, det var ikke det, jeg skulle. Eller det var ikke det, jeg skulle. Kom nu, go, og vi sparer en lille fisk. Bare sådan en rundfisk eller et eller andet. Sådan, ja, sådan en fisk der. Den kan... Nej, nu laver vi... Du skal ikke knække linen. Godt, så hvis vi tænker os lidt om... Det er ret så svært for Torben, men lad os prøve ad. Hvis vi tænker... Vi meget gerne vil have sådan en der. Jeg tror faktisk... Var det ikke en lille fisk, jeg gjorde det der på? Hvorfor gjorde jeg det? Nej! Det var en ny fisk, det der! Det gjorde jeg... Ved hvad, vi tager dig, Mustard. Hvis vi lige får dig. Øj, nej, I skal gå væk med dig. Gå væk med dig, Kokofi. Gå væk med dig. Gå stop ikke. Nej, nu knækker linen, fordi jeg... Nej! Nej! Vi får bare ikke klaret nogen quester overhovedet i dag, fordi der bare er alle mulige fisk, som vi bare slet ikke kan lide. Altså, det er jo forfærdeligt. Okay, er der nogle fisk hernede? Der er faktisk en fisk. Kan I rundfisk, kan I ikke lige bide på? Jo, sådan er, ja tak. Og det er en rundfisk, den er faktisk okay meget værd. Hvis vi nu kaster den ud, så vi en del mediumfisk. Det der, det er en stor, det der, det er ikke det, vi skal have. Men den der skal vist have en Georgian, skal vi ikke det? Er det ikke sådan, vi skal mangler? Det mener jeg sådan, vi mangler. Kom der. Georgian! Nej, du må ikke svømme væk. Nej. Jeg glemte at sætte et eller andet på. Nej. Det ved jeg ikke også. Din lille hajbasse. Jeg brydes mig ikke om. Nej, du skal ikke svømme. Gud, du ikke lade være med at svømme så langt ned. Det er altså forfærdeligt, når du svømmer så langt ned, altså. Vi brydes. Nej, nu lad du være, ikke også? Ikke også din guamper. Nu lad du være. Og så se her, hvis vi gør sådan der, og sådan der. Og så... Bare derudaf. Og så... Det var selvfølgelig godt brugt, det der. Hvorfor? Hallo? Hejen, den kommer lige om lidt. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke hejbassen, den er i nærheden. Øj, hvad er det? Øj, nej. Den fik vi ikke. Det var så en sort hat, og alligevel fik vi sådan en. Du skal ikke spise vores fisk. Gider du ikke godt lade være din lille kofisk? Gider du ikke lade være med at spise vores elskede fiske? Nej, okay, den det går ikke. Altså, lad os prøve igen. En bombe og en rocket, og så bare derudaf. Og be om, vi skal lande et rigtig, rigtig godt sted. 100 p hegn, den kommer. Jeg kan mærke det. Hej, du skal væk med dig. Så kan du lære det, hej mand. Vi vidste. Nu kommer altså en hej lige om lidt igen, ikke også? Skal der, ikke? Nej, okay. Den har vi så ikke fanget før. Nej. Du skal lade være med at fange vores fisk. Gå så væk med den. Nej, så kommer der spil. Kan I ikke gå væk? Hvorfor er der to store mega nederen fisk, der bare kommer sådan? Vi vil spise jeres fisk. Det er en queenfish. Nice, den sælger vi altså lige. Den kan vi ikke lade være med at sælge. Det er sådan en royal fisk. Det kan vi ikke lade være med at sælge. Kom nu. Nej. Ja tak. Hvis vi lige gør sådan her. Nej. Det var ikke meningen, du skulle tage den rundt fisk, vel? Hvad laver I egentlig der? Jeg har bare sådan lidt spørgsmål. Hvad laver I egentlig her? Vi kan få en masse af jer. Masser af penge. Altså, jeg takker ikke nej til sådan en masse af penge. Det gør jeg altså ikke. Bare sådan, hvorfor kommer pengene ind nu? Kan vi ikke gøre sådan her? Men det er bare langsomt, er det ikke? Jo, det er det. Vi sælger dem hurtigere. Det gør sådan her. Du. Bare en masse fisk, bare sådan, var det kongefisk, eller hvad var det? Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det hed. Det hed en, jo, en kongefisk. Så sådan der, ja, en med dig. Hvor tjener vi mange penge lige nu, altså. Rigtig mange penge, altså. Dig monster, eller du er ikke monster fisk, er du? Jo, det er du faktisk. Og sådan der, og den sidste fiskebasse. Og dig bruger vi på den her monster fisk her. Fordi vi skal lidt have en større mad, ikke? Vi altså kommer de der mærkelige dyr bare efter os hele tiden. Man kan ikke gøre sådan der, vel? Nej, man kan ikke give to. Okay. Okay, lad os prøve det. Go. Kom der. Be om noget godt.
Hvad er det for en fisk? Den skal vi have hældet ind helt af. Den går, den skal vi, nej, du kan fisk, hold. Du dør, hvis du ikke kommer med op, jeg siger det bare. Det er en simpelfin. Nej, du er ikke. Jeg vil have kastet den. Ej, hvor nederen. Okay, kom nu. Hej, Basse. Nej, vi ikke hej, Basse. Jeg mener ikke hej, Basse. Kom nu. Er der ikke? Nej, det er den, vi skal fange. Og selvfølgelig har jeg lige bumpen på, når der. Jeg kan ikke se noget. Hallo? Er der nogen? Det er en selvlysende fisk. Kom så. Nej. Hallo? Nej. Skal bare lige blive her, to sekunder? Nej, der er ingenting jo. Åh, ja tak. Nej. Du skal stoppe. Du ikke hive mig ned i dybet. Nej. Jeg kan ikke se noget. Hallo? Hallo? Nej, ikke ned i dybet. Jeg kan ikke lige være ned i dybet. Nej! Den knækkede. Jeg prøvede eller lad være med at knække. Nej, ja. Vi kunne ikke se en dyt ved, hvad du er. En irriterende fisk, er du? Ej, hvor du irriterende. Men vi unlockede et eller andet nyt, gjorde vi ikke? Prøv at gå på et fiskestang efter en flick, hvad er det? Hit control to flick the line towards the mouse. This may break. Hvad? Nå, øj. Så vi kan købe sådan, men det tror jeg ikke, vi har brug for. Sænke lure speed, slide reduce, ja, lad os prøve det. Lad os købe sådan en. Og så lad os købe en rising lure. Godt. Nu har vi købt en masse forskellige ting. Så nu er det bare med en sidste omgang for denne episode her, så se om vi sådan kan. Det er ikke dig, vi skal. Nej, vi skal have en lille fisk. Vi skal have en lille bitte fisk. Det er lige meget om du bliver spist, lille fisk. Fordi det er faktisk sådan, at. Nej, okay. Det er faktisk som vi skal bruge det som mad, ikke? Så det er vildt nok, du bliver spist, du. Kom nu. Nej, var der ikke en fisk her? Jo, der er den. Der fik vi dig. Din mustard fisk. Eller mig. Der knækkede lige den. Nej, jeg vil ikke være med til det mere. Ved I hvad, gutter og gutinder? Hvis I kunne lide det afsnit af Cat Goes Fishing, så må I meget gerne smide et like ud over det, så husk at smide den sød eller en konstruktiv omtag. Og så samtidig med fortæl mig, om I gerne vil se mere af det her, fordi det er begyndt at blive en lille smule frustreret, og det er faktisk okay. Det er faktisk okay med udfordringen, det må jeg sige. Det kan jeg godt lide. Så i hvert fald tusind tak, fordi I har set med i dag. Det har været en stor fornøjelse. Mit navn er Tonskold, og ses med næste gang. Hej.